Og vi vil teste Arcgenus for kontraktil skade. Så hvis du laver en ekstension af knæet, en fleksion af knæet, Au. ja, så hvis du laver en udrotation, Au. en indre rotation, ja, så hvis du laver en ekstension af hoften, Au, au, au. okay, sådan der, ja. Og derfor har jeg en formodning om, at der er en skade i en kontraktil struktur i hasemuskulaturen. Så vil vi så teste passivt og se om det er non-kontraktil eller kontraktil struktur, der er skadet på. Så gør det passivt. En fleksion af knæet. Ekstension af knæet. En indre rotation. Og en ydre rotation. Og så en fleksion af hoften. Au, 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 au. Yes. Jeg fandt ud af, at der var en skade i hasemuskulaturen, så jeg vil uddifferentiere, hvad for en af dem der er skade i. Jeg vil starte med at lave en muskelfremkaldelse af biceps femoris. Prøv at holde den der. Au. Ja. Så der lægger noget modstand på for en isometrisk modstandstest for at teste, om det er i en kontraktil struktur, der er skadet. Fordi der er, man flytter. Au. Og så der var skade i. Så er tegn på, at der er skadet i en kontraktil struktur. Og også teste de andre. Semitendinosus inframembranum. Bare hold den der. Så lægge noget modstand på, fordi der man flytter. Og der var ikke noget klart smertesvar. Så jeg går ind og mærke på biceps femoris. Den lige fremkaldt den igen. Hold den der. Ja, bare slå af. Slå af. Og palpere på den. Og så går jeg en muskelbue. Ja. Au. Au. Og så op til selvhæften. Og der er ikke noget smertesvar. Så smerten sidder i muskelbuen i biceps femoris. Som er en myosit. Jeg vil teste articulatio genus for at se, om der er skade i intraartikulær non-kontraktil struktur. Så vil jeg lige teste aktiv-passiv først. Så hvis du laver en fleksion af knæet, trækker hælene helt op, så langt du kan. Yes, og ned igen. Og presser knæene, haserne ned mod Knæene ned under ned. Yes. Og så hvis du går i 90 grader her med begge ben. Og så laver en indre rotation og en ydre rotation. Så det gør også ondt, kan jeg se. Yes, så jeg tester passiv. En fleksion. Au. Ekstension. Au, au, au. Ydre rotation. Og rotation. Au. Og det tyder så på, at der er en non-kontraktil skade. Og så vil jeg teste, om det er intra- eller ekstraartikulær. Så jeg skal nok få maven. Au. Sætter en loose pack position. Og så laver en traktion. Au. Ophører reaktionskraften. Kører ud til first stop. Og vi gjorde. Og så vil vi lave en kompression. Det gør ikke ondt. Det er ikke så slemt. Så er der tale om en ekstra artikulær smerte. Vi tester talgoralled. Vi starter med at lave en plantarflektion. Au. En dorsalflektion. En supination. Au, au, au. Og en pronation. Tester passiv. Au, au. Dorsalflektion. Plantarflektion. Supination.
og pronation. Ud fra hvad jeg har set nu, har jeg en formodning om, at der er en skade i den kontraktile struktur i plantarfleksorerne over talatoralledet. Med at lave muskelfremkaldelse og uddifferentiere, hvilken af plantarfleksorerne, som der er en skade i. Starter med at lave muskelfremkaldelse på longus. Du presser mod min hånd og slår af. Og presser med hånden og slår af. Og så tibialis posterior. Du presser mod min hånd og slår af. Og presser min hånd og slår af. Og så vender du om på maven. Og så laver jeg det af... Nej, du skal lave en plantarflektion. Så er det af gastrocnemerne. Der er smerte. Så laver jeg det af soleus. Du presser mod min hånd. Og slapper af. Og der er der også smerte. Så vil jeg lave en isometrisk modstandstest af soleus. Ja. Presser mod min hånd. Blider, jeg må ikke flytte dig. Blider, jeg må ikke flytte dig. Sådan, og slapper af. Her, fordi det gør ondt i muskelfremkaldelsen, vil jeg nu gå ind og palpere, hvilke en, om det enten er gastrocnemerne eller soleus, som der er en kontraktil skade i. Og jeg mærker akillessenen og muskelboden på gastrocnemerne. Og heroppe omkring senetilhæftningen for soleus. Fibula og tibias bagflade, og det her, der er smerter. Så jeg har en formodning om, at det er, eller jeg ved nu, at det er en tendinit i soleus til aktiv passiv og temporalled. Starter med at lave en plantarflektion. Det er godt. Og en dorsalflektion. Det gør også ondt. Og en supination. Det gør også ondt. Og en pronation. Det gør også ondt. Så gør jeg det passivt. Au. Det gør også ondt. Au. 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 Og her kan jeg mærke sej infield. Derfor har jeg en formodning om, at det er en non-kontraktil struktur, der er skadet i. Og her vil jeg så prøve at gå ind og lave en traktion og kompression, for at se, om smerten er intraartikulær eller ekstraartikulær. Og starter med at lave en traktion, hvor jeg mærker første grad, at adhæsionskræfterne bliver ophævet uden nævneværdigt ledspil. Går ind i anden grad, slack zone, transition zone, og jeg mærker, at first stop kommer tidligt. Og hvordan føles det? Det føles meget rart. Det føles rart. Så vil jeg lave en kompression af ledet. Au. Hvilket gør ondt. Og det her giver mig en hypotese om, at patienten kunne have artrose i ledet.